Hos Bioplejs.com har vi et stort udvalg af vandkunst og fontæner til både indendørs og udendørs brug. Jeg har her på terrassen lige samlet en lille og en stor fritstående fontæne samt en væghængende fontæne. Nogle af vores fontæner kommer med LED-lys, så er det endnu mere hyggeligt at se på om aftenen. Alle fontænerne her er udført i polyresin, der er belagt med et stenmateriale. Det gør dem meget naturtro at se på, nemme at gøre rene og lette at flytte rundt med, da vægten reduceres til mellem 7 og 25 kg, alt efter modellen. Vandfontænerne i polyresin leveres med alt, du har behov for. De samles typisk i 2-4 dele, hvorefter der påfyldes vand. Der medfølger 10 meter ledning, som du blot sætter i en almindelig stikkontakt. Det tager dig altså maks 5 minutter at få vand i haven eller en smuk fontæne i hjemmet. Alle fontænerne i polyresin kommer med en CE-godkendt pumpe med filter og 5 års garanti. Husk blot, at fontænen og pumpen skal opbevares frostfrit om vinteren. Ellers bortfalder garantien. Held og lykke med at finde din vandfontæne her hos Bioplejs.com og have en rigtig god sommer.